Hvis du sidder og tænker, hvordan er det lige, at processen ved fotosyntesen foregår? Jo, så kig med, for her kommer en gennemgang. Foto betyder lys, og syntese betyder at sætte noget sammen. Fotosyntesen er grundlaget for livet på jorden. Det er den vigtigste biologiske proces, og så er den ufattelig smart. Alle grønne planter benytter vand fra jorden, som den optager via rødderne og fine, tynde rødhår. Vandtransporten op gennem træet sker via rør, kaldet vedkar. Vandet løber i tynde rør op gennem planten til bladet. Her bliver noget af vandet brugt i bladet til fotosyntesen, og noget fordamper ud gennem spalteåbningerne på bladet. Vand har den kemiske formel H2O. For at planten kan vokse og udvikle sig, skal den også bruge næringsstoffer fra jorden, som er opløst i vandet. Det er vandet, som fører de opløste næringsstoffer op i planten, og disse næringsstoffer kan fx være nitrat og fosfat. Planten bruger kuldioxid fra luften, og kuldioxid har den kemiske formel CO2. CO2 er den luft, som vi mennesker og dyr udånder, og som træet kan bruge til fotosyntesen. Planten frigiver ilt, som har den kemiske formel O2. Ilten indånder vi, og vi udånder CO2. Det vil sige, at vi har livsnødvendig brug for planten og dens fotosyntese. Men planten er ligeledes afhængig af os og den CO2, som vi udånder. Dertil bruger planten lyset fra solen. Fotosynteseprocessen foregår i bladets grønkorn. På bladets underside er der spalteåbninger, der kan åbne og lukke. Det er dem, der lukker ilt ud af bladet og kuldioxid ind i bladet ved fotosyntesen. Dertil regulerer spalteåbningerne, hvor stor en del af vandet, der fordamper fra bladene. Ved hjælp af solens energi kan planten sætte kuldioxid og vand sammen, så det bliver til druesukker, også kaldet glukose, og dertil også ilt. Så længe solen skinner, kan planten lave fotosyntese i de grønne dele, men når det bliver mørkt, stopper processen, og i stedet respirerer planten. Denne omvendte proces hedder respiration. Jeg håber, du har fået en forståelse for fotosyntesen. Du kan læse mere om den og andre biologiske processer på www.geografi.gyldendal.dk.